Sankt Hans taler er jo en gammel skik, hvor man forsøger at fastholde et magisk øjeblik. Men at være taler på et afbud, hvilket selvfølgelig er lidt af en ære, det er dog en opgave af de middelsvære. For kloge og indsigtsfulde ord har mange andre jo foredraget. Så det vil ikke ske i aften. Det være hermed beklaget. Alligevel er der ingen grund til panik, for så voldsomt stort er problemet jo ikke. Vi hjælper da bare hinanden med at løfte og bære, så hvor svært kan det egentlig være? Men når det så er sagt, så vil jeg alligevel med bævende dødsforagt dele de tanker, der lige strejfede min knold. Mon folk nu bliver hjemme for at se bold? Hvis ikke, så kunne vi jo forsøgsvis prøve harmfuldt at tordne mod regeringen om alt det, vi synes, de skal ordne. Men kan det tænkes, at det emne lige er en anelse for drabeligt, specielt her, lige foran denne betagende og evigt skiftende havudsigt? Alternativt kunne vi jo synge en sang for stedet her at prise. Men det er nu ikke let at hamle op med den gamle Mariendal midsommervise. Så kunne man måske klage sin nød over udsigten til regn. Og så kommer der nok vand i engen igen, og sikkert også snegle på vejen. Sammen kunne vi også bekymre os om vindmøller i horisonten, for slet ikke at tale om, hvad der sker på hjemmefronten. Og hvad var det nu lige med reparation af bolette? Kom det med i budgettet? Uha, tankerne spræller som en friskfanget fisk i nettet. Men heldigvis er det svært at være langtidsnegativ her i denne oase af natur, skønhed og friluftsliv. For vi er altså lige nu ramt af midsommer og lange lyse nætter, og bålet mangler egentlig bare en professionel ildspåsætter. Måske bliver der trængsel om at tage den tørn, når den nu bliver overdraget af de tilstedeværende børn. Med lidt held vil vi om kort tid se og måske høre heksen flyve afsted. Så lad os da sende alle bekymringer og dårligdomme med. Må jeg ønske jer alle en glædelig sommer. Tak. Det er jo ikke hver dag, man kysser en båltaler. Og det har jeg aldrig prøvet før. Værsgo, kære Bente. Tak for, du reddede mine bekymringer. Tusind tak. Jeg så ikke kysset.